Hej YouTube, nu filmer jeg inde fra min server. Man skal også spawn, så kommer man anden. Dansk server. Mit hoved det er 30.000 in-game money hver, og så skal I bare selv tjene 45 eller 5 eller 5. Admin det er bare lidt 3 under til mig. Mod det er til 2. Her kan I tage de forskellige ting. Boom, bottom, bottom, og her kan I se det cobblestone. Her er de forskellige regler ikke starter, fordi det er OP, og vi kan ikke fjerne den, og hvis I kan fjerne den, så skriv det i chatten. Så kan det være, at I kan få gratis mod. Ikke hack, ikke spam, og ikke ban i chatten. Så, og hvis I vil ban så, eller ja, det gør I helt sikkert på det. Og ja, fordi der har vi ting, jeg ved ikke noget. Det er fordi, det er så lidt svært at komme op. Du kan godt komme op, men så skal du lade sig tysk. Så her er de forskellige ting, og her er info, og ja, der er ikke så meget, men så